Jeg har aldrig set det spil så godt, som du gjorde det dag. Det er helt fantastisk. Bare løb nu hurtigere, så er den der. Ja. Er der nogen, der mener, at de ikke har kræfter til at spille lige i øjeblikket? Så skal I sige til nu. Jeg skal sige til jer undervejs. Vi har tre mænd ude, der godt vil spille, men jeg har virkelig svært ved at se steder, hvor vi skal sætte dem ind. Josef, top med humøret.